Du ser pragtfuld ud, Marie. Tak for det. I lige måde, tak. Tak. Jeg er nødt til at dele noget med publikum, fordi du har faktisk løjet for mig. Har jeg det? Ja, fordi vi sad og talte sammen, inden vi skulle i gang med det her, og så siger du, ja, nu har jeg jo efterhånden sunget i 25 år. Det kan ikke passe. Jeg stod på en scene i 25 år. Du er ikke over 30. Det kan ikke passe. Ej, han er meget sød og charmerende, hva'? Du er meget charmerende og sød. Men du har faktisk allerede nu haft en lang karriere. Jamen, jeg startede jo også, da jeg ikke var så gammel jo. Ja. Det er jo det, man skal huske. Ja. Så jo, der er faktisk gået 25 år. Ja. Det er også meget mærkeligt for mig selv. Men jeg er fyldt 40 år. Ja. Det må jeg jo erkende. Men du har lavet din egen musik, og du har også fortolket store klassikere. Ja. Du spænder faktisk meget bredt genremæssigt. Jo. Og så er der noget, du altid har elsket. Ja. Det er julen. Ja. Du er helt vild med jul, og du er helt vild med at komme ud og synge, og du har også ofte din datter med, fordi du laver alle de her store julekoncerter. Ja, det gør jeg. Hvordan har du det så den 24. december? Er du ved at være jeg der så? Jeg er så træt den 24. december, desværre. Og det er jeg, fordi jeg spiller 25 cirka koncerter i træk fra, de starter sådan slutningen af november, og så kører jeg på, og det er hver dag, og nogle gange to koncerter hver dag, og jeg kører selv bilen, og det er virkelig hårdt og virkelig sjovt. Og jeg må sige, at jeg er meget taknemmelig. Fordi jeg ved allerede nu, at jeg skal spille en stor juleturné, og det er jo fantastisk, altså. Det er jo, ja, men det har taget mange år at nå det. Ja, men du skal nyde gaven. Det er ligesom Ole Henriksen, som jeg har haft besøg af, som siger, at når man står heroppe på scenen og kigger ud på de her fuldstændig vidunderlige mennesker, så føler man sig ydmyg og privilegeret. Fuldstændig. Og det gør jeg. Og det du kan, det er jo, at du kan tage den følelse ind af gensidig kærlighed og udtrykke din sang. Skal vi spørge Måle Syng for os? Yeah. Var det sådan, Marie, at du kunne tænke dig at synge en sang nu? Ja, jeg vil altid gerne synge. Det ved du. En amerikansk sanger, der hed Nat King Cole, han havde også den her evne til at synge ordene, så han mente det, og som han troede på det. Helt fantastisk. Ja. Og en vidunderlig datter. Ja, helt fantastisk også. Han sang en, der hed When I Fall in Love. Kender du den? Ja, den kender jeg godt. Kære publikum, Marie Carmen Koppel, When I Fall in Love. When I fall in love, you will be forever all I never fall in love. There's a world like this is love attended before it's begun, and too many moonlight kisses seems to cool in the warmth of the completely. When I fall
Marie Karmen Koppel. Tusind tak. Tusind tak. Tusind tak. Ej, hvor er det skønt. Tak for tid. Tusind tak. Tusind tak.